Velkommen til den her video. Jeg vil egentlig bare spørge, hvilken musik I lytter til. Jeg lytter til en sanger, der hedder Morat. Han er spansk og marokkansk sanger. Jeg kan virkelig godt lide ham, fordi jeg synes, han er mega nice. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes om. Hvis I kender Morat, så må I gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om Morat. Jeg kan i hvert fald godt anbefale ham. Mange af hans sange er virkelig gode. Da jeg startede med at høre ham, startede med at være 1 til 2 sange, men så blev det til 13 sange. Så ja, altså skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I kender Morat, hvad I synes om ham, og så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad for noget musik I hører. Så ja, husk at like, subscribe og kommentere, hvad I synes om Morat, og hvad I selv hører. Hej, vi ses i næste video.